det hele er noget pis. Ej, jeg håber selvfølgelig, at I har det skide godt, og at alting går godt, og I får drønet rundt i nogle store Audi'er og får skrevet nogle fakturer. Og laver den der, så tak det. Men når jeg siger det, så er det selvfølgelig slet skjult bitterhedsstemme, fordi jeg har selv været hårdt ramt af krisen. Tyk på tyk på regningen. Jeg var kun i Amagerbanken. Jeg tabte hele... Tak, vi kan ikke øve de kommentarer hele aften, så kommer vi aldrig videre. Jeg var aktionær i Amagerbanken. Jeg tabte hele lortet på en formiddag, så hele næste år, der skal jeg på turné med Finn Nørbegaard. Vi så overvejet, at vi skulle kalde turnéen, der kom et forslag, der hed Røvtur 2012. Det har vi underkendt. Og i stedet for så har vi valgt at kalde turnéen Tab og vind med samme Finn. Med undertitlen En steinsikker succes. Det er... Kom nu, det er en meget god vits. Den er okay.